Er det Brita? Kan du ikke hjælpe mig? Ja, så blev klokken 17 så småt. Velkommen til. Var det dejligt at se, der er så mange, der har logget på allerede. Det kan være, der kommer lidt flere i løbet af aftenen. Mit navn er Brian Jermin. Jeg er SSP-konsulent i Rudersdal Kommune, og jeg har følgeskab af min kollega Anne Meiding, som sidder og vinker der. Ja. Og lige om et øjeblik, så vil jeg dele min skærm. Hvis I ikke allerede har gjort det, jeg har forsøgt sådan at slå lyden fra undervejs. Det er ikke altid, man lige er opmærksom på det, når man logger på, men det kan være undervejs, der er nogle flere, der kommer til, og så kan det være, at jeg lige går ind og muter folk, så det ikke forstyrrer alt for meget. Lige lidt praktiske informationer, inden vi går i gang. Det var til cirka 6:30. Det kan godt være, at vi er færdige lidt før, men det er sådan cirka tidsrammen, vi er ude i. Jeg har valgt at optage seancen her med det formål, at når vi er færdige, så kan vi sende den ud til de forældre, der eventuelt ikke har mulighed for at deltage live på nuværende tidspunkt. Det kan også være, der er et eller andet, man gerne vil lige gense eller noget. Så seancen den bliver altså optaget. Det er bare vigtigt lige at informere om det. Ja, som jeg har sagt eller vist lige før, så må I meget gerne downloade denne her app, der hedder Turning Point. Man kan finde den inde i App Store, man kan finde den inde i Google Store og andre steder. Man kan også gå ind på browseren og se, om man kan finde den derinde. Men det fungerer klart bedst på appen. Så den må I gerne downloade. I er velkommen til selvfølgelig lige at slukke jeres kamera under præsentationen, når der er skærmdeling lige om et øjeblik. Og så må I meget gerne aktivere kameraet, når vi er færdige med præsentationen, så vi lige kan se hinanden. Det gør det lidt bedre nemlig. Som sagt, så er Anne med. Anne, hun er startet hos os for en måneds tid siden, og hun har været ude i 2 af klasserne og gennemført det her forløb, der hedder social pejling. Så hun sidder lige med, og hvis der er nogle spørgsmål undervejs og så videre, så vil hun prøve sådan lige at samle lidt op inde i chatten og eventuelt bryde ind, hvis der er behov for det. Og ellers så fungerer det bedst, hvis I ligesom prøver at skrive jeres spørgsmål ned undervejs, og så tager vi dem undervejs, eller når vi er færdige med selve præsentationen. Det er mindre forstyrrende nemlig. Ja, jeg tror det var nogenlunde det. Så lad os så småt gå i gang. Jeg er lige blevet spurgt, Brian, om du kunne vise den her Turning Point slide igen, måske? Den kommer nu. Ja, det er så fint. Den kommer nu. Tak. Sådan der. Yes. Godt. Som sagt, så må I meget gerne downloade denne her. Og ellers så kommer denne her slide en gang mere lidt senere i oplægget også. Som sagt, så har Anne og jeg haft fornøjelsen af at være ude og besøge jeres børn ude på Trørødskolen, og det har været en meget, meget positiv oplevelse, kan vi lige starte med at sige. Nogle rigtig, rigtig søde børn, nogle søde og engagerede lærere, så det har virkelig været en fornøjelse. Og det synes jeg også, man kan se på de tal, som jeg vil præsentere for jer her lidt senere i forhold til, hvor de er henne i forhold til alkohol, rygning og andre ting. Så det har været en rigtig god oplevelse. Lige kort i forhold til, hvordan programmet kommer til at være. Først så vil jeg starte lidt med lidt teori i forhold til, hvad det er, vi har præsenteret for jeres børn, og hvorfor det er den metode, vi bruger. Så har de svaret på en masse ting, mens vi har besøgt dem, hvor de har brugt de her klikker, som er et redskab, vi bruger rigtig meget, fordi det ligesom gør det muligt at stille dem nogle spørgsmål, og så kan de svare anonymt ved hjælp af de her klikker. Og udover at man er anonym, så er det også med til, at alles stemme tæller lige meget. Så det er en god måde ligesom at inddrage det tavse flertal på. Og så vil jeg gerne præsentere de her elevsvar for jer, og til sidst så laver vi lidt pejling i forældregruppen. Så kommer der lidt spørgsmål og opsamling. Det er ikke lige 45 minutter, det bliver måske et kvarter, 20 minutter eller noget. Og så lukker vi ned for i aften.
Men hvis vi lige skal starte med at præsentere os, så udgøres SSP i Rudersdal Kommune af mig selv og så min kollega Katrine Reumert. Jeg er mere ude på skolerne og laver forebyggende arbejde, og Katrine er mere på det lidt individorienterede arbejde. Og så er Anne så ny hos os, så jeg ikke engang har nået at få sat hende ind her. Men hun er selvfølgelig også ude på skolerne og laver social pejling, ligesom jeg er. Så har vi et gadeteam, det består af Per og Reit, som er fuldtidsansatte, og så har de følgeskab af Louise og Valentin, som er på deltid. De laver noget andet ved siden af. Og Per og Reit, de er sådan meget ude i det offentlige rum, de er ude på skolerne, de er ude i ungemiljøerne. Og det er ikke fordi, de er vagtkorps eller vagtværn som sådan. Det er der nogen, der fejlagtigt tror. Deres opgave, det er ligesom at opsøge de unge ude i det offentlige rum og prøve at lave en eller anden form for relationsarbejde. Så hvis man sidder lidt for ofte ude i skolegårdene og hænger ud uden egentlig at have et formål aften efter aften, jamen så kan det være, at de måske kan hjælpe mig over i klubberne eller i nogle fritidstilbud eller andet. Så det er ligesom deres primære opgave. Når vi snakker unge mennesker i dag, så er der 3 antagelser, der meget ofte går igen. Det bliver værre og værre. Det er ligesom det, man kan læse, hvis man læser avisoverskrifterne. De er tit og ofte efter de unge mennesker. I øjeblikket så er det her med, at det er de unge, der samles til piratfester, det er de unge, der smitter med corona osv. osv. Så de unge, de står rigtig ofte for skud i forhold til medierne. Så er der også mange, der tænker, at oplysning, det må være vejen frem. Hvis vi bare smider en hel masse information i hovedet på de unge mennesker, hvis vi fortæller dem, at rygning det er usundt, og man skal ikke drikke alkohol, før man er over i hvert fald minimum 16 eller ældre, jamen så skal det nok afholde dem fra at gøre de her ting. Og så er der også nogen, der mener, at det kan i det mindste ikke skade og forebygge. Og hvis vi kigger lidt nærmere på de 3 udsagn, så bliver det faktisk bedre og bedre. Ungdomskriminaliteten har stort set ikke været lavere, end den har været her de sidste par år. Den har været stødt nedadgående over de seneste 12-13 år. Så det bliver faktisk bedre og bedre. Oplysning er ikke nødvendigvis altid vejen frem. Det skal jeg nok vende tilbage til. Men det er ikke nok bare at gå ud og informere de unge mennesker om, at rygning osv. det er usundt. Der skal også nogle gange nogle andre ting til. Og så kan det faktisk også være skadeligt at forebygge, hvis vi gør det forkert. Det skal jeg nok også lige vende tilbage til. En artikel, der understøtter det her med den faldende ungdomskriminalitet, den er efterhånden ved at være et par år gammel, men budskabet er stort set det samme. Der er mange, der peger på, at ungdomslivet det er flyttet væk fra gaden og ind på teenageværelserne, hvor de unge de sidder og kommunikerer online ved hjælp af sociale medier osv., især i den her coronatid. Men en anden ting er også, at de unge har fået det bedre med deres forældre. Og hvis man kigger på grafen der, så kan man se, at det er en statistik over unge, der er blevet spurgt, om de nogensinde har stjålet noget. Så det her, det er altså de unges egne udsagn, der ligesom gør sig gældende. Og der kan man se, at den har været faldende fra slut 80'erne og frem til 2016. Andre ting, der også peger på, at kriminaliteten den er faldet, og årsagerne dertil, jamen det er, udover at de unge har fået mere medbestemmelse, så har vi generelt i samfundet også fået en sundere økonomi. Og alle de her ting er med til at trække i den rigtige retning, kan man sige. Et sted, hvor det til gengæld er gået den modsatte vej, det er i forhold til databedragerier. Og her der er der en graf, der viser, at kriminaliteten på nettet den er steget meget, meget voldsomt over de seneste år. Dermed ikke sagt, at det er de unge mennesker, der står bag denne her kriminalitet. Det er bare en opgørelse sådan generelt. Men det er lige så meget for at vise, at det er måske ikke så meget i butikkerne eller ude på gaden osv., at den her kriminalitet den foregår. Jamen meget af kriminaliteten er flyttet over på sociale medier og online. Og det kan være alt fra, at man køber noget frem til, at man overfører penge til en rig onkel i Afrika eller et eller andet. Så det er bare en graf, der viser, at det er den vej udviklingen går. Så er der en statistik i forhold til det her, der viser med, at ungdomskriminaliteten den er faldet det seneste. Man startede med at lave denne her opmåling tilbage i 2006, og så kan I se, hvordan at den er faldet over de senere år. Og der er lige lidt forsinkelser, når man går ind og kigger på de her tal. For det første skal politiet lige frigive tallene, og så er der nogle forskere, der skal ind og tygge sig igennem alle de her mistanker og
sigtelser og også anmeldelser, der måtte være. Og det, der sker fra 2017 til 2018, det er, at ungdomskriminaliteten den stiger meget, meget voldsomt, med næsten 30% stigning. Og det er der selvfølgelig rigtig mange, der undrer sig over, hvordan det kan være, at der lige pludselig sker så voldsom en stigning. Og hvis man går ind og kigger på data bag, også lidt i forlængelse af det, jeg sagde før med kriminalitet, der har flyttet over på nettet, jamen så har der sikkert mange af jer, der har hørt om den her store Umbrella-sag, som ligesom blev udrullet tilbage i 2018. Og til dem, der ikke har hørt om den, så drejer det sig om, at der er blevet optaget en intim video af en 15-årig pige og en 15-årig dreng, der har sex, og uden de har givet samtykke til det, eller faktisk været klar over, at det sker det her, af nogle af deres klassekammerater til en gymnasiefest. Og denne her video, den er så blevet delt rigtig mange gange efterfølgende. Og indledningsvis så var der omkring 4.700 unge mennesker, der modtog denne her video, blandt andet via det sociale medie Messenger. Og ud af de 4.700 unge, der var der cirka 1.000 af dem, der valgte at dele videoen videre. Og eftersom at Messenger og Facebook det er amerikansk, så fik dansk politi en henvendelse fra det amerikanske politi i forhold til, at denne her video den blev delt inde på det her sociale medie. Og så går politiet ind og efterforsker og går ind og kigger på IP-adresser osv. Og i første omgang var der cirka 1.000 af de unge mennesker, der blev sigtet for det her. Efter det har været op i medierne og så videre, så er der faktisk yderligere 1.000, der vælger at gå ind og dele denne her video i det, man kalder Umbrella 2.0. Så der er rigtig mange unge mennesker, der ligesom har fået en plet på straffeattesten og også på børneattesten for at dele denne her video. Og det er en af de primære forklaringer til, at kriminaliteten den er steget så meget fra 2017 til 2018. Der kommer lidt mere i forhold til det her med deling af billeder på nettet. Man har også fundet ud af, at risikoadfærd det er sammenhængende. Og det vil sige, at når Anna og jeg er ude og snakke med eleverne ude på skolerne, så tager vi udgangspunkt i tobak og alkohol. Og hvorfor gør vi det? Jamen det er fordi, at man har fundet ud af, at risikoadfærd det er sammenhængende. Og det her, det er en graf, der blev lavet på baggrund af en skoleundersøgelse tilbage i 2018 af Flemming Balvig og Lars Holmberg. Og I kan se, der er lidt forskel på stregtykkelserne imellem de forskellige bobler i forhold til forskellige former for risikoadfærd. Det kunne også være, at man havde gået ind og lavet en boble, der hed deling af nøgenbilleder eller andre ting. Så nu er det bare de her 6 kategorier, der ligesom er blevet hevet ud i den her analyse. Og forskellen på stregtykkelsen, den går ligesom ind og indikerer sammenhængen mellem for eksempel alkohol og tobak, eller tobak og hash. Og der kan man se, at hvis man eksempelvis drikker alkohol, jamen så er der også langt større chance for, at man måske ryger i den forbindelse. Og det samme gør sig gældende i forhold til, hvis man ryger tobak enten dagligt eller en gang imellem, jamen så er der også langt større sandsynlighed for, at man enten prøver at ryge hash, eller decideret udvikler en form for hashforbrug eller misbrug. Så sammenhængen er meget, meget tydelig imellem de forskellige former for risikoadfærd. Og teorien er så, at hvis vi kan gå ind og forhindre de unge mennesker i at begynde at ryge eksempelvis, eller hvis vi kan udskyde alkoholdebutalderen, jamen så har det en positiv ringeffekt i forhold til de andre former for risikoadfærd. Det, der kan undre lidt, det er, at stregen mellem alkohol og vold ikke er tykkere, end den er. Det var den tidligere, altså det her med, når alkoholen går ind, jamen så går forstanden nogle gange ud, og så unge mennesker går i byen, og så nogle bliver kærlige, nogle vil slås. Men der kan man simpelthen ikke påvise den samme sammenhæng, som man kunne tidligere. Men det kan man altså mellem alkohol, tobak og hash. Hvordan gør vi så, når vi skal ud og forebygge i forhold til unge mennesker? Jeg har taget et eksempel med på en kampagne, som ikke er så hensigtsmæssig. Den er meget ældre dato, som I formentlig kan se på påklædninger, frisyrer osv. Det er Sundhedsstyrelsen tilbage for nogle år siden, der lavede den her kampagne, hvor der står, børn og unge drikker mere end du tror. Det er de voksnes ansvar. Og hvis man kigger nærmere på den her plakat, så er der nogle ting, der ligesom springer i øjnene med det samme, i hvert fald hos mig. For det første så er denne her person, der er på billedet, væsentligt yngre end den alder, man har i dag, i forhold til, hvornår man må købe alkohol.
Derudover så er det ikke bare en almindelig øl, han sidder med i hånden, det er en guldøl. Og så kan man i forvejen læse i overskrifterne, at de unge mennesker i Danmark har, hvis ikke verdensrekorden, så i hvert fald Europarekorden i forhold til alkoholdebutalder og alkoholindtag. Og hvis man har det i baghovedet som ung menneske, og man kommer forbi denne her plakat og tænker, okay, jeg ved i forvejen, mange unge mennesker drikker alkohol, og det gør vi rigtig meget i Danmark, og så står der her, at børn og unge drikker mere, end jeg i forvejen tror, jamen så kan det godt være, at man står tilbage og tænker, okay, så er jeg godt nok bagud, så må jeg hellere se at komme i gang, jeg må hellere se at få drukket noget alkohol. Så det her, det er efter min overbevisning ikke det bedste eksempel på en god kampagne. Jeg har selv en fortid fra politiet. Jeg var i lokalpolitiet i Taastrup i en årrække, og der var jeg ude på en del skoler med det, vi kaldte hashkufferten. Og som I kan se her, så var der både lidt tobak, der var alkohol, der var alle mulige former for rusmidler i. Der var også ecstasy og amfetamin og alle mulige små piller osv. osv. Og der var sågar også en klump hash, man kunne sætte ild til, og så kunne man sende den rundt i klassen og fortælle de unge mennesker, at sådan lugter hash, det må du aldrig nogensinde prøve. Og så kunne man klappe tasken eller kufferten sammen, og så kunne man gå hjem og tænke, nu har jeg forebygget, nu har jeg reddet en masse unge mennesker fra at komme ud i en eller anden form for misbrug eller noget. Det man fandt ud af, det var, at det havde nogenlunde samme effekt, som når Mette Frederiksen går ud og siger til voksne danskere, at de ikke skal hamstre, fordi at der er coronapandemi, med det resultat, at der ikke er noget toiletpapir at opdrive i butikkerne dagen efter. Og det var præcis det samme, der gjorde sig gældende her. Man gik ud og gjorde noget i den bedste mening, og så fandt man ud af, at det havde den modsatte effekt. At de risikovillige unge, de blev mere nysgerrige, og de tænkte, jeg har prøvet det og det, jeg har ikke prøvet det der, det lyder godt nok spændende. Så det er man heldigvis gået væk fra, og gået over til noget andet. Hvad er det så, der virker? Jamen tilbage i start 0'erne, der var der nogle kriminologer, som gik ud og lavede et kæmpestort eksperiment ned i Ringsted, hvor man tog de 18 skoler, der var i Ringsted på det tidspunkt, og inddelte dem i forsøgsklasser og kontrolklasser. Og på en skole kunne der godt være begge dele, det vil sige A-klassen var forsøgsklasse, og B-klassen var kontrolklasse eksempelvis. Og så gik man ud og gennemførte et forløb, noget tilsvarende det, som Anne og jeg har været igennem med jeres børn, hvor man går ud og konfronterer dem med det, man kalder deres sociale overdrivelser eller flertalsmisforståelser. Og kort fortalt, så går det ud på, at man eksempelvis spørger, hvor mange tror du, der ryger cigaretter i din egen klasse? Så svarer de på det. Hvor mange tror du fra naboklassen? Hvor mange tror du fra naboskolen? Og hvor mange tror du inden fra København, der ryger dagligt? Og jo længere væk man kom fra egen klasse eller egen trygge lille andedam, jamen jo større sociale overdrivelser havde de unge mennesker. Og så forklarede man dem på forskellige vis, at dem fra naboklassen eller dem inden for København faktisk ikke er ret meget anderledes, end de selv er. Og det man fandt ud af, det var, at det var ligesom med til at fjerne et eller andet fiktivt forventningspres, som de unge mennesker gik rundt og havde i forhold til, hvordan man skulle være. Og hele tankegangen bag det her, det er, at vi rigtig gerne vil passe ind. Vi er flokdyr, vi vil gerne være en del af en gruppe, vi vil gerne være normale, vi vil gerne være ligesom flertallet. Og derfor så gør vi det, som vi tænker eller tror, at flertallet gør. Det her eksperiment eller forsøg, det er blevet gentaget flere gange sidenhen, ikke bare i Danmark, men internationalt i rigtig mange lande. Stort set alle eksperimenter og forsøg med samme positive resultat. I Danmark har vi haft Aarhus-eksperimentet tilbage omkring 2010, 12 stykker, og senest har vi haft Syddansk Universitet, der over 4 år også har været inde og arbejdet intens med denne her metode. De kalder det gode liv, som også kunne påvise, at det har en positiv effekt. Så det er ligesom måden, vi gør det på. Når man sidder som ung menneske hjemme på teenageværelserne og zapper lidt rundt, det er der rigtig god tid til i øjeblikket med coronanedlukning og så videre, jamen så er man måske meget på de sociale medier. Det kan også være, at man sidder og ser nogle af de her reality-programmer, Paradise Hotel, Kongerne af Marielyst og hvad de ellers hedder. Og så kan det jo godt være, at man sidder der og tænker, det er åbenbart sådan, det er at være ung om nogle år.
Hvis man er i Paradise Hotel, så skal man have en masse tatoveringer, store overarm og vaskebræt, og man skal drikke en masse alkohol. Man skal lave en masse damer, hvis man er mand, og hvis man er kvinde, så skal man have store silikonbryster og noget i læberne, og så videre, og så videre. Og hvis det er det, man sidder og pejler efter, så pejler man efter noget helt forkert. Så det er rigtig vigtigt, at vi går ud og snakker med de unge mennesker, og fortæller dem, at det ikke er sådan, det er at være ung. Det er ikke virkeligheden, det er et meget, meget karikeret billede af det. Det kan også være, at de sidder og surfer lidt rundt på de sociale medier, og tænker, at alle andre har et langt federe liv, end jeg selv har. Det er typisk de gode billeder, de gode historier, de gode oplevelser, man smider på de sociale medier. Det kender vi også selv. Instagram især, der kan man jo bruge flere timer på at photoshoppe et billede, så man ser så godt ud som overhovedet muligt, inden man lægger det op. Og det kan godt skabe noget usikkerhed og noget præstationsangst hos rigtig mange af de unge mennesker, som kan skabe noget ensomhed, der kan skabe noget mental mistrivsel osv. osv. Så der er det også rigtig vigtigt, at man ligesom husker at minde de unge mennesker om, at det ikke altid er sådan virkeligheden er, at det også er okay at være i sommerhus i regnvejr med sine forældre, og det ikke er alle andre, der er på fede ferier i Dubai eller et eller andet. Der er også nogle af skolerne, når jeg kommer rundt, så har de meget store sociale overdrivelser omkring deres jævnaldrende fra andre dele af Rudersdal Kommune. Og når jeg sådan prøver ligesom at gå dem lidt på klingen og spørge ind til, hvordan det kan være, jamen så nævner de blandt andet det her med, at hvis man lægger et billede op på et socialt medie, jamen så er der tit cigaretter eller snus eller andre ting med på de her billeder. Og det kan jo lige så vel være for ligesom at spille smart, hvis man er et ung menneske, at man ligesom gerne vil fremstå på en bestemt måde. Men hvis det er det, man hele tiden konfronteres med, når man sidder og surfer rundt på de sociale medier, jamen så er det jo med til at præge denne her sociale overdrivelse eller misforståelse, at rigtig mange ryger eller tager snus osv. osv. Ja, forskere kalder også det her for flamingo-effekten, det her med, at vi rigtig gerne vil passe ind, og vi rigtig gerne vil være en del af flokken. Og øverst til venstre kan I se et billede af en and, der er vokset op i en zoologisk have, og den står på et ben, og der står faktisk inde under det her billede der, at det gør den faktisk rigtig mange timer om dagen, den her and. Og hvorfor gør den det? Jamen det gør den selvfølgelig, fordi at den er vokset op sammen med flamingoer, som står på et ben rigtig ofte, og så tænker den, det er åbenbart normal adfærd, derfor skal man stå på et ben. Så man bliver præget rigtig meget af omgivelserne. Over til højre, jeg ved ikke om I kan huske for nogle år siden, de unge mennesker rendte rundt med buksen godt ned omkring boxershorts, så man skulle have de rigtige mærker boxershorts på osv. Der er ikke rigtig nogen af de unge mennesker, der ligesom ved, hvorfor man gør det, eller hvor den her kultur stammer fra. Mange tænker, at det er fra hip-hop-kulturen, og det er selvfølgelig også rigtigt. Men et sted, som det blandt andet også stammer fra, det er fra de amerikanske fængsler, hvor at det er med til at indikere, at man er ledig på markedet, man er klar til en fængselskæreste. Og det tror jeg, at der er nogen, der har glemt at fortælle de unge mennesker, når det er, at de begynder at gå rundt på den her måde. De ser bare deres jævnaldrende kammerater gøre det, og de tænker, at det ser smart ud, så derfor gør jeg det også. Og der er mange andre eksempler. For nogle år siden var der det her med scary clowns, hvor at man klædte sig ud og skulle skræmme andre osv. Og jo mere opmærksomhed det fik i medierne, jo flere følte behov for at klæde sig ud som scary clowns. Og det samme med stenkast fra motorvejsbroer osv. osv. Så hvad vi læser i nyhederne, det har rigtig stor påvirkning på, hvordan rigtig mange unge mennesker især til deres adfærd. Så man kan sige, at fakta er, at vi spejler os selv i andre og indretter vores adfærd efter, hvad vi tror, andre gør og synes. Og teorien er så, at hvis vi går ud og konfronterer de unge mennesker med deres egne sociale overdrivelser og informerer dem om fakta, så er vi i sidste ende med til at fjerne et forventningspres, som er med til at mindske risikoadfærden. Så det er ligesom teorien bag. Og hvordan gør vi så det? Jamen, vi har været sammen med jeres børn i 4 lektioner. Vi har snakket rygter, vi har snakket overdrivelser, vi har lavet en hviskeleg blandt andet. Vi har snakket fordomme, så har vi været inde omkring medierne med kildekritik, avisoverskrifter osv. Og så har vi brugt de her klikker til ligesom at stille med en masse spørgsmål. Og det synes de er rigtig interessant, fordi at de er jo rigtig meget nysgerrige på
på hinanden. Hvad tænker mine klassekammerater, og hvordan er det at være ung andre steder i kommunen? Og de svar vil jeg gennemgå for jer lige med et øjeblik. Det er også vigtigt lige at sige, når det er, at vi har nogle data og sammenligner 7. årgang på tværs af kommunen, jamen så har vi de her data fra den store ungeprofilundersøgelse, som vi skal til at gennemføre nu her igen i år. Det var første gang sidste år, vi gennemførte den på 7., 8. og 9. årgang, og der er nogle politikere og andre, som rigtig gerne vil have en status på, hvordan det er at være ung, og hvordan det ser ud med risikoadfærd, og virker den her indsats, vi laver, osv. osv. Så vi gennemfører den igen i år, og det er et stort arbejde for skolerne. Det er rigtig dejligt, de bakker op om det. Det er også et stort arbejde for eleverne. De skal bruge en lektion på at gå ind og svare på en masse ting omkring dem selv. Og det er alt fra, om de spiser morgenmad, hvordan de trives, hvad tid de går i seng om aftenen, hvor mange timer de bruger på skærmen, osv. osv. Men der er altså også noget i forhold til tobak, alkohol, deling af nøgenbilleder osv. Og det er der, vi har de her data fra, som vi får at se om et øjeblik. Ja, typisk så vil der være de her 6 svarmuligheder, der går igen, når det er, at vi stiller eleverne nogle spørgsmål. Vi ved ikke på forhånd, hvor mange elever der er i klasserne, når vi kommer rundt på skolerne, så vi tager udgangspunkt i, at der er cirka 25 elever i hver klasse. Vi kunne for eksempel finde på at spørge, hvor mange tror du, der ryger cigaretter dagligt i din egen klasse, så kan de svare A, ingen, det svarer til 0 ud af hele klassen, B, næsten ingen, det svarer til 1 til 2 ud af hele klassen, og så videre derudad. C, under halvdelen, D, omkring halvdelen, E, de fleste, og F for næsten alle, skråstreg alle. Og det er som sagt en gennemgående svarmulighed i rigtig mange af spørgsmålene. Allerførst så var der jo 4 klasser, og der var 48 drenge og 43 piger fordelt på de 4 klasser. Og det kan godt være, at tallene varierer en lille bit smule. Som udgangspunkt skulle der være 92 elever og 92 svar. Men nogle gange så er der nogen, der skal til lægen eller går lidt før eller et eller andet. Så derfor så kan det godt være, at nogle steder er vi nede på 90 svar eller noget af den stil. Men jeg har gjort det, at vi har taget alle svarene fra alle 4 klasser og blandet sammen, så der ikke ligesom er en enkelt klasse, der bliver udstillet eller noget. Først så blev de spurgt, hvor mange elever fra din egen klasse tror du, der ryger cigaretter dagligt? Og det var, hvad eleverne svarede. 91 gættede på ingen, og en enkelt gættede på, at der måske var en enkelt eller 2 fra egen klasse, der ryger cigaretter dagligt. Og I kan ånde lettet op, der er ikke nogen fra jeres børns klasser, der ryger cigaretter dagligt. Så blev de spurgt ind til, hvor mange elever fra en tilfældig 7. klasse i Rudersdal tror I, der ryger cigaretter hver dag. Og så sker der lidt med tallene, som I kan se. Nu er der kun 15, der gætter på ingen, 60 gætter på næsten ingen, 14 gætter på de færreste eller under halvdelen, og 3 gætter på omkring halvdelen. Og det rigtige svar er, at vi er på 0%, der ryger cigaretter dagligt i Rudersdal Kommune. I hvert fald sidste skoleår. Så her var der altså tale om det, man kalder en social overdrivelse. Og så plejer vi også at gå ind og udfordre dem lidt i forhold til, jamen, hvad gør det ved jer, hvis I tror, at det er under halvdelen, eller faktisk omkring halvdelen, der ryger cigaretter dagligt. Og der er de rigtig gode til selv at reflektere sig frem til at sige, jamen, så kan det være, at vi tror, det er normalt, og så kan det være, at vi måske også selv begynder at ryge cigaretter på et tidspunkt. Så de er rigtig gode til at drage den parallel der, når man er ude og snakke med dem. Så blev de spurgt, hvor mange elever fra en tilfældig 9. klasse i Rudersdal ryger cigaretter hver dag. Så var der en af eleverne i en af klasserne, der spurgte, er Nærum med i det der tal der? Og ja, det er blandt andet også Nærum, det er også Vedbæk, det er også alle dem fra Birkerød. Og det kan godt have påvirket nogle af deres svar lidt, fordi som I kan se her, så er der en enkelt, der gætter på ingen, 26 på næsten ingen, 40 gætter på, at det er under halvdelen, 22 gætter på, at det er omkring halvdelen fra 9. klasse, der ryger dagligt, 2 gætter på, at det er de fleste, og en enkelt gætter på, at det er næsten alle fra 9. klasse, der ryger dagligt. Og nogle gange så gør Anna og jeg det, at vi ligesom deler klassen op i 2, og så siger vi, jamen det svarer til, at hvis det er omkring halvdelen, så svarer det til, at det er alle dem her over til højre i klassen, der begynder at ryge cigaretter dagligt inden for de næste 2 år. For om 2 år er det jo jer, der går i 9. klasse.
Og så spørger vi, om de tænker, det er realistisk, og det mener de jo så ikke, det er. De mener, det er den anden halvdel af klassen, der kommer til at ryge inden for de næste 2 år. Men det er bare for at illustrere det her med, at jamen, altså, de har de her sociale overdrivelser, og det er med til at påvirke, hvad de tror i forhold til hinanden. Det rigtige svar er, at vi er helt nede på 1,4%, og det tal har været stærkt nedadgående her de sidste par år. For bare 2 år siden var vi på omkring 4%, og sidste år var vi på omkring 2%. Sidste år var vi på 1,4%, forrige år var vi på 2%, og for 3 år siden var vi på 4%, der ryger dagligt fra 9. klasse. Så det er altså nedadgående, det tal her. Og bare lige for at være lidt pædagogisk og illustrere det i forhold til eleverne, så svarer det altså til, at vi skal ud i 3 9. klasser, før vi finder 1 elev, der svarer, man ryger cigaretter dagligt. De får de her svar løbende, så bare lige for at sætte det lidt på spidsen, så bliver de også spurgt ind til, hvor mange elever fra en tilfældig 9. klasse inde i København tror I, der ryger cigaretter hver dag. Og København, det kan jo være mange ting. Nogle spørger om Christiania er en del af København, og nogle er også så reflekterende, så de tænker, jamen København er jo rigtig stort, der bor rigtig mange mennesker inde i København. Men det her, det er hvad de tror, og som I kan se, det er jo lidt præget af de samme sociale overdrivelser. At 21 tror det er omkring halvdelen, 4 tror det er over halvdelen, og en enkelt mener, at det er næsten alle eller alle fra 9. klasse inde i København, der ryger cigaretter dagligt. Det er lidt ældre dato, det er et tal, vi har inden for København. Det er desværre ikke noget, de går ind og måler på så ofte inde i København, så jeg ikke kunne opdrive et nyere tal. Men det sidste tal, jeg har fra 17-18, der ligger vi på omkring 4%, og det var også der, vi lå i Rudersdal for nogle år tilbage. Så i bund og grund er de ikke så meget anderledes inde i København, sammenlignet med eksempelvis dem fra Rudersdal. Og det er jo også en meget god mulighed for lige at gå ind og snakke lidt i forhold til det her med fordomme, og hvad tror I dem inden for København vil synes om, eller tro om jer, hvis det var, vi gik ind i København og spurgte. Og så var der en af eleverne, der siger, at jeg tror slet ikke, de ved, hvad trørød er. det kan han jo have ret i. Men ja, i bund og grund, så har de jo præcis de samme fordomme omkring vores unge mennesker i Rudersdal Kommune. Så har vi taget et helt nyt spørgsmål med, Anne og jeg, i forhold til snus, som også er begyndt at dukke rigtig meget op her på det sidste, i hvert fald på ungdomsuddannelserne. Og det er kun skole nummer 2, hvor vi har været ude og spørge om det her med snus. Og de blev spurgt, hvor mange elever fra din egen klasse tror du, der har prøvet at tage snus? Det her, det var, hvad eleverne svarede. 61 gættede på ingen, 29 på næsten ingen, og en enkelt på under halvdelen. Og lidt overraskende, så ligger vi faktisk på 91, der svarer, at de aldrig har prøvet snus, og en enkelt svarede, at de har prøvet det, eller man har prøvet det få gange. Og en af de andre skoler, vi lige var ude på her for nylig, Anna og jeg, der var tallet meget anderledes. Der var det 3-4 stykker per klasse cirka, der havde prøvet snus, eller nogen tilkendegav oven i købet, at de bruger det dagligt. Så det er bare for at sige, at det er noget, der ligesom er på vej frem, det her med snus. Og det kan der være mange forklaringer på. Jeg var ude på Birkerød Gymnasium lige efter skolesommerferien og hilste på de nye 1. G-klasser. Jeg var ude og køre sådan en pejlingsforløb på 13 klasser, og der kunne jeg se, at i gennemsnit var det cirka 15%, der svarede, at de bruger snus dagligt. 15% af gymnasieeleverne. Og sammenligner vi med ungeprofilundersøgelsen sidste år, hvor vi var ude og spørge blandt andet om snus, jamen der lå vi på omkring 6% på Birkerød Gymnasium. Så der sker altså noget i forhold til det der med unges forbrug af snus. Så det er bare et opmærksomhedspunkt i forhold til jer som forældre, at I lige er bevidste omkring det. Og det kan jo have mange forklaringer. En af forklaringerne kan være, at mange skoler er gået hen og blevet røgfri, eller indført røgfri skoletid, og sådan en snuspakke der, den kan man nemmere gemme op i overmunden, hvis det er i timerne eller i frikvartererne. Så det kan være en af forklaringerne. Og igen det her med, hvad gør de andre? Jamen, der er mange, der bruger snus, og så tilbyder man dem omkring sig, og så kan det være, at man måske udvikler et forbrug den vej igennem.
Nu er det ikke så sort-hvid i forhold til det der med, enten ryger man dagligt, eller også ryger man slet ikke. Og den her graf, eller den her slide, har jeg også vist til eleverne, og den viser jo, at i 7. klasse, der er også nogle ganske få, der har prøvet at ryge, og der er også nogle ganske få, der kalder sig festrygere, altså dem, der ryger en gang imellem. Det samme gør sig gældende i forhold til 8. klasse, og det samme gør sig gældende i forhold til 9. klasse. Og det jeg ligesom fremhæver i forhold til eleverne, det er, at jamen, det er omkring cirka 70%, altså 7 ud af 10 fra 9. klasse, har aldrig prøvet at ryge, når det er, de går i 9. klasse. Og det kan måske forhåbentlig være med til at fjerne det der forventningspres hos rigtig mange af de unge. Så var vi også inde og snakke alkohol. Allerførst så skulle vi lige blive enige om, hvor meget er en genstand. Og det havde de rimelig godt styr på. Det her, det var det, vi tog udgangspunkt i. Det kan være en almindelig øl. Det kan være et af de her blandingsprodukter, Somersby, Bacardi Breezer og Mokai. Det kan være et glas vin, eller det kan være et shot, eller de her små snapseglas eller lignende, hvor der er meget stærk spiritus i. Så det er det, de ligesom har taget udgangspunkt i de efterfølgende spørgsmål. De blev spurgt, hvor gammel skal man være for at købe alkohol i butikkerne, og man skal være 16 år, som I kan se her, og det havde langt de fleste styr på. Det var der 67, der tilkendegav via klikkerne, at man skal være. Og så er det jo altid sjovt at spørge eleverne bagefter, når de har svaret på det her, hvad tænker I egentlig om det, at der er nogen, der har truffet den beslutning på jeres vegne? Og der alle jeres børn var inde og sige, jamen det synes de faktisk er en rigtig, rigtig god idé. Der var måske lige en enkelt, der mente, at det godt måtte være 15 år, men flertallet i alle klasserne var alle sammen enige om, at jamen 16 år, det var en rigtig passende alder. Og det var rigtig rart, at der var nogen, der havde gået ind og truffet den beslutning på deres vegne. Og de var også meget bevidste om det her med, at hjernen først er fuldt udviklet, når man er et godt stykke op i 20-årsalderen, og at hyppig alkoholforbrug eller alkoholindtag eller meget alkoholindtag på samme aften, jamen det kan gå ind og skade denne her udviklingsproces, som er med. Så det havde de rigtig godt styr på. Så blev de spurgt, hvor mange i klassen tror du, der har prøvet at være fuld? Og der er det jo altid sådan lidt svært at definere, hvornår man er egentlig fuld. Det vi blev enige om i de fleste klasser, det var, at det er, når man har drukket 3 genstande eller mere ved samme lejlighed. I hvert fald den alder, de har nu. Og de var jo selv inde på det her med, at der var forskel på højde og drøjde og køn og alder osv. osv. Men i forhold til den alder, de har nu, så var det altså 3 genstande eller mere ved samme lejlighed. Det her, det var, hvad de svarede. 59 gættede på ingen, 29 på næsten ingen, og 4 gættede på, det var under halvdelen. Det her, det var, hvad de svarede. 7% svarer, at de har prøvet at være fulde. Nu skal jeg lige se en gang her i mine papirer. Den var der, kan jeg se. Og det svarer faktisk til, at det er 7, der har tilkendegivet, at de har prøvet at være fulde. Så 7 fordelt på de 4 klasser, så cirka 2 i hver i gennemsnit, plus minus. Og så sidder man måske og tænker, hvordan ser det ud sammenlignet med resten af kommunen? Jamen en lille bitte smule over, men på ingen måder alarmerende. Når jeg kommer rundt i nogle af de andre klasser, det er jo det her tal, vi har fra ungeprofilundersøgelsen, så det må vi gå ud fra er det mest korrekte. Men jeg ser altså i en del klasser, jeg er rundt i, at vi også er et godt stykke over de her 7%. Så det er på ingen måder alarmerende. Og det er jo også lige så meget for at fortælle jer, at det er nu her omkring 7. klasse, at de så småt begynder at finde det her med alkohol interessant. Og derfor er det jo også vigtigt, at I forældregruppen får snakket lidt sammen, måske lave nogle aftaler i forhold til, jamen, når der nu skal være fester i 8. og 9. klasse, jamen, hvordan skal det så være? Typisk så kan man i hvert fald godt blive enige om, at man ikke serverer alkohol fra hinandens børn og sådan nogle ting. Og skal der serveres alkohol til nogle fester om nogle år, jamen så melder man det tydeligt ud i forhold til invitationen og sådan nogle ting. Så det er bare en opfordring til, at I får snakket sammen i forældregrupperne i forhold til, hvad gør man fremadrettet. Og min erfaring er, at det er klart nemmest
at nå til enighed her i 7. klasse, sammenlignet med 8. eller 9. klasse. Så er det rigtig, rigtig svært at blive enige der. Så blev de spurgt ind til, hvad er årsagen til, at du ikke drikker alkohol? Her kunne de svare op til 3 forskellige ting, max, eller ja, op til 3 forskellige svar. Det her, det var, hvad de svarede. 54 svarede, fordi jeg ikke har lyst, og fordi jeg ikke er gammel nok, og så var der 50, der svarede, fordi jeg ikke må for mine forældre. Og det er jo lige så meget en tilkendegivelse til jer i forhold til, at I har stadigvæk noget at skulle have sagt i forhold til forældrerollen. De lytter til jer, og de respekterer, at I er med til at sætte de her grænser. Og nogle gange, når jeg er rundt på skolerne til de her fysiske elevoplæg, typisk så er der mange forældre, der siger, jamen hvornår og hvordan skal vi så begynde at åbne op for det her med alkohol. Og det har jeg jo ikke facit på. Det er jo jer som forældre, der er eksperter på jeres egne børn, og ligesom skal vurdere, hvornår I tænker, de er klar til det. Der kommer nogle anbefalinger fra Sundhedsstyrelsen her lidt senere, men som udgangspunkt, så tag den der åbne og ærlige dialog med jeres børn i forhold til, hvorfor vil de gerne prøve at drikke, hvorfor vil de gerne prøve at smage det ved middagsbordet for eksempel, og hvis det er, at de gerne vil prøve det, fordi de gerne vil mærke effekten af det eller noget andet, jamen så tag en snak med dem omkring det, og så prøv også at være åbne i forhold til, at selvom I har nogle helt klare regler, og I ikke vil have, at de drikker, før de for eksempel er 15 eller 16, jamen så vis dem den tillid i forhold til, at hvis det alligevel går galt, eller de kommer til at drikke, og måske får for meget at drikke, jamen så kan de altid føle sig trygge ved at ringe til jer, hvis det er, at også hvis det er en klassekammerat, eller en god ven eller veninde, som har fået for meget at drikke, jamen så skal man selvfølgelig stadigvæk turde ringe til sine forældre. Der kommer lige lidt mere omkring det her lidt senere. Så blev de også spurgt, må du drikke en hel genstand for dine forældre? De kunne svare ja, jeg må godt drikke en hel genstand for mine forældre. Nej, jeg må ikke drikke en hel genstand for mine forældre. Mine forældre er uenige. Det kan være, at far siger ja, og mor siger nej. Eller ved ikke, for det har endnu ikke været relevant. Og det her, det var, hvad de svarede. 14 mener ifølge dem selv godt, at de må drikke en hel genstand for deres forældre. 36 svarer nej. 9 svarer mor og far er uenige. Og 33, de er slet ikke der endnu. De har slet ikke haft den her samtale derhjemme, så de ved ikke, hvad forældrenes holdning er. Og sammen med videoen her er forældreoplægget, der sender jeg sådan en fin lille brochure ud fra Sundhedsstyrelsen, der hedder Dit Barns Festkultur. Og der står nogle rigtig gode råd til jer forældre i den. Og der står blandt andet nogle myter og nogle fakta. Og en af de myter, der står, det er, at børn skal lære at drikke hjemme, så de får et naturligt forhold til alkohol og lærer deres grænse at kende. Fakta er, at børn, der får tilbudt alkohol derhjemme af deres forældre, begynder at drikke tidligere, og de drikker mere, når de er ude, sammenlignet med børn, som ikke har fået tilbudt alkohol derhjemme. Så blev de spurgt, ventede du med at drikke en hel genstand, så du fik lov af dine forældre? Og den var lidt tricky, fordi at hvis man ikke har prøvet at drikke alkohol, eller prøvet at drikke en hel genstand, så svarer man selvfølgelig bare C, ej prøvet. A og B er begge, hvor man har prøvet at drikke en hel genstand. Spørgsmålet er bare, om man har gjort det før, eller efter man fik lov af sine forældre. 19 svarede, at de har drukket en hel genstand, og de først gjorde det, efter de havde fået lov af deres forældre. 7 svarer, at de har drukket en hel genstand, men de gjorde det, inden de fik lov af deres forældre. Og flertallet 65 svarer, at de ikke har prøvet at drikke en hel genstand. Så godt stykke over halvdelen svarer altså, at de ikke har prøvet at drikke en hel genstand. Og det er jo ligesom det, igen i forhold til social pejling, som vi gerne vil vise eleverne. Jamen hvis du ikke har drukket en hel genstand, så er du ligesom flertallet. Der er de fleste af dine klassekammerater altså heller ikke endnu. Igen en myte fra Sundhedsstyrelsen. Hvis man forbyder unge noget, så bliver det først rigtig interessant. Og fakta er, at børn drikker mindre, hvis deres forældre tydeligt siger, at de først må drikke, når de bliver 16 år. Og det skal selvfølgelig sammenlignes med børn, hvis forældre accepterer, at de drikker tidligere. Det er dog vigtigt, at det formuleres som omsorg og ikke som en indiskutabel regel. Og så blev de spurgt, hvorfor tror du, at nogle unge begynder at drikke alkohol? Og her kunne de igen vælge op til 3 forskellige svar. Langt de fleste, 71, svarer for at være sej, / være som de andre.
Og så er vi lidt tilbage til det der med, hvad gør de andre, hvad gør flertallet, og lige så snart der udbreder sig en tendens til, at nogle af de andre begynder at eksperimentere lidt med alkohol, jamen så er der langt større sandsynlighed for, at ens eget barn også gør det på et eller andet tidspunkt. Og når man er ude på gymnasierne eksempelvis, og spørger de nye førstegærere, om de inden for den sidste måned har drukket 5 genstande eller mere inden for samme lejlighed, jamen så ligger vi på omkring 92%, der svarer ja til det spørgsmål. Så det er jo ikke et spørgsmål om flertallet kommer til at drikke alkohol på et eller andet tidspunkt, for det gør de formentlig. Det er mere et spørgsmål om hvornår. Så øvelsen er ligesom at prøve at udskyde alkoholdebutalderen så lang tid som overhovedet muligt. Også lidt, hvis vi går tilbage til det der slide i forhold til risikoadfærd, der er sammenhængende. Jamen hvis vi kan alkoholdebutalderen, og hvis vi kan få dem til at lade være med at begynde at ryge, eller bruge snus for den sags skyld, jamen så har vi hjulpet dem godt på vej i hvert fald. En ting, vi også altid starter med, når vi kommer rundt i klasserne, Anna og jeg, det er at lave sådan en kort præsentationsrunde, og så spørger man, hvad man interesserer sig for, eller hvad man er god til. Og der er det jo rigtig rart at høre, især blandt jeres børn, at det er jo stort set alle jeres børn, der går til et eller andet i deres fritid. Og det kan jo også påvirke i forhold til det her med, at de ikke har lyst til at drikke, hvis de for eksempel skal op og spille en vigtig fodboldkamp eller håndboldkamp eller et eller andet dagen efter, og det samme i forhold til rygning. Så brug den i forhold til, at det ikke gør noget godt for ens krop, hvis det er, at man går til fester eller drikker alkohol eller ryger for eksempel. Så skulle de lave en lille øvelse i klassen, som gik ud på, at de skulle forestille sig, at om 2 måneder, der er der ikke noget, der hedder corona, og der skal de arrangere en stor klassefest. Og det er 100% deres fest. Der er ikke nogen forældre, der har noget at skulle have sagt. Så det er dem suverænt, der bestemmer. Og de skulle prøve at tage stilling til sådan noget som alkohol, rygning, voksenopsyn, sluttid og andre ting, der ligesom kunne være relevante i forhold til sådan en fest her. Og det startede på den måde, at de var sammen 2 og 2, og så skulle de prøve at nå til enighed i forhold til, hvad de mente om det her. Så fandt de 2 andre, og så skulle de 4 nå til enighed, og så blev grupperne større og større. Og så til sidst så samlede vi op i plenum i klassen. Og det som 7.V fandt frem til, det var ingen alkohol, eventuelt en enkelt genstand, ingen rygning og ingen snus. Forældrene, jamen de må godt være et stykke væk, eventuelt inde hos naboen eller over på den anden side af gaden. Det var i hvert fald pinligt, hvis forældrene var for tæt på. Det må gerne starte kl. 18, ingen sluttid. Så må det gerne være en fed lokation, uden at de ligesom kom nærmere ind på det. Og så lige pludselig røg det over i, at det må gerne være noget med noget badetøjsfest eller poolparty, og det må gerne foregå på et kæmpe hotel. Den har vi altså ikke lige set så ofte, vel Anna? Det er ja, 7.X. Alkohol, det var ok, men man skulle lige have en seddel med hjemmefra. Det skulle være alkohol ikke i rigelige mængder, men i rimelige mængder, tror jeg har forsøgt at skrive. Man skulle drikke, som man ville, men man skulle kende sin grænse, og det måtte kun være almindelig alkohol. Ingen rygning. Forældrene, de måtte gerne være i nærheden. Tidspunkt, det skulle være efter midnat, og det kunne eventuelt være med overnatning, eventuelt spise sammen. Det måtte gerne være nogle små forfester, hvor man spiste, og så skulle man følges hjem. 7.Y, de blev enige om én genstand, hvis det var, man måtte. Forældrene bestemmer, hvor meget. Rygning, nej tak til det. Voksne, jamen det kunne eventuelt være inde hos naboen, eller inde i huset i et andet værelse. Sluttid og starttid 18 til 01. Og det må gerne være med mad, overnatning, snacks og musik. Og 7.Z, ingen alkohol, eventuelt maks 3 genstande, var der nogen, der mente. Rygning, nej tak til det. Voksne, jamen de måtte gerne være langt væk, 10 kilometer. Jeg tror, det var dig, der har skrevet den her op, Anne, så vidt jeg kan se på den pæne håndskrift. Eventuelt inde hos naboen. Og tid 19 til 02. Så må der gerne være sodavand, musik, snacks, følge sig hjem og gerne spise hjemmefra. Og i forlængelse af den her øvelse, så har Anne og jeg nogle alkoholpromillebriller med ud, som eleverne kan prøve at få på, og så skal det ligesom indikere, hvad det vil sige at være fuld i forhold til det her med, at man måske ikke
ser lige så godt. Det kan være svært at afstandsbedømme osv. osv. Og det er de selvfølgelig meget sjov ud af eleverne. Det kan være, at nogle af dem har været hjemme og fortælle om den her lille seance. Men der er selvfølgelig også lidt alvor i det i forhold til, jamen, hvad sker der, hvis det er, at man får for meget alkohol og drikke? Jamen, så skal man måske ikke tage hjem alene eller cykle, fordi det kan være svært at holde balancen på cyklen. Vi snakkede også lidt i forhold til, jamen, hvis man er til en fest, og der er nogen, der har fået for meget alkohol og drikke, hvad kan man så gøre for at hjælpe dem? Og der var de rigtig gode til at selv nævne det her med, så skal man have noget vand, eller man skal have noget at spise, have noget i maven for eksempel, og man skal ikke bare lade dem ligge, overlade dem til sig selv, for det kan være, at de kaster op eller et eller andet. Så det her med ligesom at drage omsorg for hinanden, det var de rigtig gode til. Sammen med det her oplæg, der sender jeg de barns festkultur ud fra Sundhedsstyrelsen, og så sender jeg et par eksempler på nogle alkoholaftaler ud til jer også. Og så håber jeg, at I på et eller andet tidspunkt, måske nogle kontaktforældre eller andre, har mod på at tage initiativ til, at I får drøftet det her i forældregruppen. Så var vi også inde og drøfte deling af nøgenbilleder sidst på dagen. Og der kommer lige et opsamling på det om lidt. Allerførst blev de spurgt, hvor mange fra en tilfældig 7. klasse i Rudersdal tror du inden for de sidste 12 måneder, der har delt et seksuelt billede eller video af dem selv. Og vi starter med lige at se sådan en lille video i forhold til, hvad er et seksuelt billede eller et nøgenbillede. Og det er jo selvfølgelig ikke, hvis man er på ferie med sine forældre og står nede ved vandkanten i bikini og tager et billede og sender til 3 gode veninder. Det er et feriebillede, det er noget helt andet. Så det havde de rimelig godt styr på. Det her, det var hvad de svarede. 29 gættede på ingen, 40 gættede på næsten ingen, 16 gættede på under halvdelen, og 5 gættede på omkring halvdelen. Og så er vi derhen igen, hvor at der er 5, der faktisk går rundt og tænker, at det er helt normalt, for det er omkring halvdelen, der gør det, sender nøgenbilleder af sig selv, når man går i 7. klasse. Og så slemt er det heldigvis ikke. Fra ungeprofilundersøgelsen, som blev gennemført der sidste år, jamen der kan vi se på landsplan, der ligger vi på omkring 5% fra 7. klasse, og i Rudersdal Kommune, der er vi væsentligt længere nede, der er vi helt nede på 2,7%. Så man kan jo håbe, at det blandt andet er den her indsats, vi har kørt de sidste 3 år på 7. årgang, som har været med til at skubbe tallene nedad i Rudersdal Kommune, sammenlignet med landstallene. Og sammenlignet med for nogle år tilbage, før Umbrella, jamen der kan vi også se en markant nedgang i forhold til unge, der sender billeder af sig selv. Så blev de spurgt, hvor mange fra 7. klasse i Rudersdal Kommune, tror du inden for de sidste 12 måneder, der har delt en seksuel billedvideo af andre uden samtykke, altså uden tilladelse. Og det her var, hvad de svarede, nogenlunde samme billede som før. Og det rigtige svar er, at på landsplan er vi på 1,7%, og i Rudersdal er vi lidt lavere, der er vi nede på 1,2%. Og i ungeprofilundersøgelsen er der også en svarmulighed, der hedder ved ikke, så derfor figurerer den også. Men det vigtige er selvfølgelig, at langt de fleste, omkring 97%, ikke har delt et nøgenbillede af andre. Og til allersidst så blev de spurgt, har du selv inden for de sidste 12 måneder delt et seksuelt billede af andre uden samtykke? Og det her var, hvad de svarede. Langt de fleste, 89 svarer nej, og kun 2 svarer ja. Og det er faktisk nogenlunde det samme billede, som vi ser, når vi kommer rundt på de andre skoler. Så positivt at se, at de ikke deler billeder af hinanden og sig selv. Så lavede vi lige lidt opsamling i forhold til, at jeg fortalte dem lidt omkring denne her Umbrella-sag. Nogle af dem kendte godt til den, og andre havde ikke hørt om den. Jeg nævnte også et eksempel på en ung gymnasieelev, der gik i 3.G op i Helsingør Kommune, der skulle have været et år på universitetet over i USA, fordi han var rigtig god til noget sport, så han havde fået sådan en studieplads med alt betalt derovre, men han havde delt det her billede med nogle af sine rigtig gode venner, og det var simpelthen nok til, at han blev sigtet og efterfølgende dømt for det, man kalder deling af børneporno. Og det var simpelthen nok til, at der er nogle lande, som ikke tillader, at man kommer ind eller får visum, hvis det er, man er dømt for deling af børneporno. Og det er blandt andet USA og Canada. Så han kunne ikke få visum til at komme over og gennemføre det her universitetsophold, så derfor måtte han lave sine planer helt om.
udelukkende fordi han havde valgt at dele denne her video. Og det er selvfølgelig ikke fordi det skal være en skræmmekampagne eller noget, men det er bare rigtig vigtigt, at man forklarer de unge mennesker konsekvensen af, hvor galt det kan gå, hvis det er, at man deler de her billeder af andre. Der var som sagt også en video af en pige, der var blevet delt, og hun føler så dagen efter, hun kommer nøgen i skole. Og der er jo selvfølgelig rigtig meget skam forbundet med det her, med hvis det er, at man får delt et nøgenbillede af sig selv. Så derfor er det rigtig vigtigt, at man tager snakken med de unge mennesker i forhold til det. Vi var også inde lige ganske kort og berøre det her med, at for et par uger siden startede der en retssag med en ung mand på, jeg tror han er 22 år gammel, der har over 100 sager på samvittigheden i forhold til, at han udgiver sig for at være en anden og opsøger unge mennesker helt ned til 11, 12, 13 år og får dem til at sende intime billeder af sig selv. Og det starter meget uskyldigt i forhold til, at de snakker rigtig godt sammen. Han udgiver sig for at være en dreng eller pige på samme alder og får lukket nogle personlige oplysninger ud af dem. Og efterhånden som de her oplysninger eller billeder ligesom bliver delt, jamen så bliver de unge mennesker truet til at tage nye billeder, der bliver mere og mere grænseoverskridende og sende afsted. For ellers så bliver de truet med, at ellers så vil de billeder, de allerede har sendt, blive vist til klassekammeraterne eller ens forældre eller bedsteforældre osv. Og det er jo ekstremt grænseoverskridende for unge mennesker at blive truet med det. Så derfor så er det bare skruen uden enden, og hvis de ikke får det stoppet. Så det er lige så meget for at ligesom, fortælle de unge mennesker, at det, hvis de hører om nogen, der bliver udsat for det her, eller de selv oplever det, jamen så skal de selvfølgelig sige det til en lærer, en forælder, eller nogle ældre søskende, eller en god ven eller veninde, så man kan få hjælp til at få det stoppet, så man ikke havner i samme situation. Så derfor synes jeg, det er vigtigt at gå ind og adressere det her med deling af nøgenbilleder, også selvom vi er helt nede i 7. klasse. Ja, det var sådan set første seance. Så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi prøvede at gøre det lidt mere interaktivt, og forhåbentlig sidder I med derude. Jeg kan ikke rigtig se samtidig med, at jeg kigger på den her skærm. Jeg kan bare se dig, Anne. Du sidder og smiler og nikker, det er dejligt. Men jeg håber, at I stadigvæk er med derude. Hvis I ikke allerede har downloadet denne her app, der hedder Turning Point, så må I meget gerne gøre det. Man skal bruge et Session ID, og det er det, der står her, 45 42 12, altså 45 42 12. Den kommer også på de efterfølgende slides, hvis man ikke lige når at teste den ind, inden vi går i gang. Når man åbner appen, jamen, så starter man med at indtaste det her ID, så vælger man bare Gæst og Join Session. Man skal ikke udfylde med navn og sin mail osv. Dem skal man bare lade stå blankt. Og så trykker man Submit, og så er jeres svar 100% anonyme selvfølgelig. Og jeg kan alligevel ikke se, hvis I skulle have skrevet jeres navn eller et eller andet. Jeg kan ikke se, hvem der har skrevet deres navn og sådan nogle ting der. Det er der ikke nogen, der kan. Så I er selvfølgelig 100% anonyme. Ja, allerførste spørgsmål lyder, er du mand eller kvinde? Hvis man er mand, så trykker man der, så trykker man A selvfølgelig. Hvis man er kvinde, så trykker man B. Og forhåbentlig er der ikke nogen, der er i tvivl. Der er bare lige en enkelt, kan jeg se. Man skal lige teste, det er så fint. Vi giver den lige 20 sekunder mere og ser, om der er nogle flere, der lige skal på. Ja, godt. Som sagt, ind og download appen, Turning Point, og så Session ID, der står øverst til højre på skærmen, 45 42 12. Så kan I få lov at lege med. Yes, godt. Der skulle være 9 mænd, 16 kvinder og en enkelt, der er i tvivl. En hen, tror jeg, man kalder det. Godt, lad os se. Allerførste spørgsmål lyder, hvordan ser det ud med ungdomskriminaliteten i dag, sammenlignet med 2006? Og det er sådan en lille kontrolspørgsmål fra SSP-konsulenten i forhold til, om man hørte efter i starten af oplægget. Og nu vil søjlerne ikke bevæge sig efterhånden, som jeres svar kommer ind, fordi så påvirker jeres svar bare hinanden. Men jeg kan se, der er 28-29, der har svaret. Ja, så der kommer flere og flere på. Det er rigtig fint. Godt, lad os stoppe den der. Det var der rigtig mange, der havde styr på. 28 var med fra start af. Den er nemlig faldet.
Og bare lige en graf, der viser det igen. Der kan man se fra 2006 til 2017, og så var der lige den der stigning fra 2017 til 2018. Så det var måske lidt lumsk spørgsmålet. Men set over en 12-årig periode, så er tallet altså faldet forholdsvis markant. Godt. Hvor gammel skal man være for at købe tobak i Danmark? Ja, det var der 17, der havde styr på. Man skal nemlig være 18 år for at købe tobak i Danmark. Og så nogle gange er der nogen, der spørger, hvor gammel skal man være for at købe snus? Og der er det er faktisk ikke lovligt at sælge snus i Danmark. Der er nogle kiosker, der gør det, og så er der nogen, der sælger det, man kalder tykketobak i stedet for. Og jeg har været inde og prøve at følge lidt op på det, og tykketobak, det har simpelthen noget at gøre med måden, måden tobakken den er blevet skåret på. Så i bund og grund skulle det stort set være det samme. Det er stadigvæk de her små pakker, man smider op i overlæben. Men som udgangspunkt er det ikke lovligt at købe og sælge snus i Danmark. Der skal man til Sverige. Så er der et holdningsspørgsmål. Må dit barn smage alkohol derhjemme? Og her kan I se hinandens svar efterhånden, som de tikker ind. Ja, vi er oppe på 34, kan jeg se. Der er 24, der svarer ja. Der er 5, der svarer nej. 4 svarer, vi er uenige. Og en enkelt svarer ved ikke. Så som udgangspunkt, så må de fleste børnene gerne smage alkohol derhjemme. Og da Anna og jeg var ude i en af klasserne, der spurgte vi ind til, hvad har de fået lov til at smage, og der var de meget ivrige til at fortælle, og det var jo alt fra champagne nytårsaften til lidt vin eller lidt øl eller et eller andet ved aftensmaden. Og nogle synes, det smagte godt, og andre synes ikke, det smagte super godt. Så der er en del, der har fået lov til at smage allerede. Godt. Hvad så i forhold til at få lov at drikke en hel genstand? Spørgsmålet lyder, må dit barn drikke en hel genstand? Man kan svare ja, men kun hjemme. Ja, både ude og hjemme. Og langt de fleste har allerede svaret nej, kan jeg se. Ja. Og hvis vi lige bladrer lidt tilbage i oplægget, så vidt jeg husker, så var det vist omkring 14, der svarede, at de godt måtte drikke en hel genstand for deres forældre. Så det må være alle dem, som ikke er repræsenteret her til aften, må vi gå ud fra. Men ja, og nogle gange så kan det også være børn, der har misforstået det lidt. De blev også spurgt, om de havde drukket en hel genstand, og der var der en af drengene, der rakte hånden op og sagde, jeg ved faktisk ikke, om jeg har, fordi jeg fik et glas champagne en nytårsaften, og jeg kan faktisk ikke huske, om jeg drak det hele, men ja, han var sådan lidt i tvivl. Så vi landede på, at han nok kun havde drukket halvdelen, og han så ikke havde drukket en hel genstand. Men her er der i hvert fald bred enighed om, at de ikke må drikke en hel genstand. Og det er jo meget rart lige at have i baghovedet, når det er, at de kommer hjem og siger, at alle de andre i klassen har nogle forældre, der tillader, at de godt må drikke, for eksempel. Så ved I nu, det ikke er rigtigt. Godt. Så skal vi lige blive lidt klogere på hinanden i forældregruppen. Nu kan I jo ikke se hinanden, men det har I forhåbentlig gjort ved tidligere lejligheder. Så spørgsmålet lyder, hvor mange, ikke i lokalet, men derhjemme udstyret med en mobiltelefon, hvor man kan lege med her. Hvor mange af de 36, der har været med tidligere, tror I, der ryger tobak dagligt? Altså hvor mange daglige ryger ud af de 36, der er med på den interaktive del derhjemme? Ja, så kommer vi op på 37, kan jeg se. Lad os se, hvad I har svaret. 7 er meget optimistiske og gætter på 0. 23 gætter på 5%, 4 gætter på 10%, og 3 gætter på 15%. Så det er I sådan lidt uenige omkring. Så kan vi jo passende spørge, ryger du selv cigaretter hver dag?
Og det her, det er en gammel tobaksreklame fra dengang, at rigtige mænd de red på hesteryg og røg Marlboros, og der står med hvid skrift, blow in her face and she'll follow you anywhere. Det er jo sådan, man solgte cigaretpakker i gamle dage. Ja, lad os se, hvad I har svaret. Der var 35, der svarede nej, og 2, der svarede ja, svarende til 5%. Og hvis vi lige bladrer baglæns, så var det faktisk rigtig godt gættet, for det var der 23, der havde gættet på. Så her var der rimelig god overensstemmelse med, hvad vi troede, og hvordan virkeligheden den ser ud. Lige en graf, der viser udviklingen i forhold til danskernes rygevaner. Tilbage i 50'erne, der var det næsten 80% af alle mænd over 18 år, der røg dagligt, og kvinderne de lå på omkring 40%. Og den sorte streg i midten der starter på omkring 60%, jamen det er gennemsnit for både mænd og kvinder. Og så kan I se, at de to streger, de nærmer sig hinanden, altså den røde og den blå, og det seneste tal, jeg har fra Kræftens Bekæmpelse, lyder, at det er omkring 17% af alle over 18 år, både for mænd og kvinder, der ryger dagligt i Danmark. Og det kan selvfølgelig også have noget at gøre med den rygelov, der kom tilbage i 2007. Godt. Hvor mange af jer, der sidder derhjemme, har prøvet at ryge eller spise hash? Og jeg var ude og holde det her oplæg for en del år tilbage, hvor der både var pædagoger, politifolk og skolelærer til stede, og der var en af betjentene, der rakte hånden op og sagde i ramme alvor, og nu skal vi lige huske, når vi svarer på det her spørgsmål, at der er rigtig mange pædagoger og lærere iblandt os. Så der var også lige lidt fordomme der. Ja, lad os se, hvad I har svaret. Der er 4, der er meget optimistiske og tænker, at det er der absolut ingen af de 37, der sidder derhjemme, der har. Og så er der 5, der sidder og tænker, at det kan umuligt kun være mig. Og lad os prøve at blive lidt klogere. Har du selv prøvet at ryge eller spise hash? Ja, det var der 23, der svarede ja til, og 13, der svarede nej til. Og det svarede altså til 64%. Og hvis vi lige skal følge op på den, så er det jo faktisk over halvdelen, kan man sige. Og her er der faktisk tale om det, man kalder en social underdrivelse, at de troede meget bedre om hinanden, end virkeligheden egentlig var. Jeg vil sige, at rekorden den ligger stadig hos en friskole oppe i Fredensborg. Der var det 93% i forældregruppen, der havde prøvet at ryge hash. Så højt er I dog ikke oppe. Men det er også det her, som Anna og jeg ser, når vi er rundt i de andre forældregrupper og holder de her enten fysiske eller online forældremøder. Og det, der selvfølgelig også er vigtigt at sige, det er, at vi har jo også været unge på et tidspunkt. Vi har også skulle prøve nogle ting af, både i forhold til alkohol, men også i forhold til hash og så videre. Og det, der bare er vigtigt at sige, det er, at hash i dag er ikke det samme, som det var for 15-20 år siden. Hashen i dag er blevet væsentligt stærkere. Der er mere THC i hashen, og THC det er euforiserende stof, det er det, man simpelthen bliver skæv af. Så der skal væsentligt mindre til i dag, og det er også det, der kan være med til at påvirke de her psykoser, som nogen oplever ved at ryge hash. Men det her, det er lige så meget en indikation i forhold til, jamen altså, det kan også godt være, at nogle af jeres unge mennesker på et eller andet tidspunkt måske skal prøve at eksperimentere lidt i en eller anden sammenhæng. Og det skal man selvfølgelig tage alvorligt, og man skal selvfølgelig træde til hurtigst muligt og tage en snak med dem omkring det osv. Det kan være, at man finder en klump hash i lommen på et eller andet tidspunkt, som de formentlig med stor sandsynlighed vil sige, at de bare holder for en ven eller en veninde. Men det kan altså være, at nogle af dem også skal prøve nogle ting af der. Så lad være med at gå i panik. Der er selvfølgelig masser af hjælp at hente, både hos os, men også vi har et rusmiddelcenter i kommunen. Så det er bare lige en lille sidenote til det. Og til allersidst i forhold til et opsamling, hvordan støtter I bedst muligt op om jeres børn? Jamen det er en rigtig god idé at snakke sammen i forældregrupperne, lave nogle aftaler på kryds og tværs, ikke bare i egen klasse, men eventuelt for hele årgangen. De blander sig jo med hinanden, de unge mennesker, på kryds og tværs, så det kunne være rigtig fint, hvis der var nogenlunde samme rammer på hele årgangen.
Vær nysgerrig på jeres børn og jeres unge mennesker. Spørg ind til ikke bare, hvad har de lavet i skolen i dag, men rigtig meget af deres liv foregår online. Så spørg ind til, hvad har de lavet på nettet i dag, hvad for nogle YouTubere følger de, og så videre og så videre. Vær nysgerrig og spørg ind. Så er der også rigtig mange af de unge mennesker, som faktisk er glade for, at man er synlig som forældre, og man er med til at sætte nogle rammer og nogle grænser. Og selvfølgelig skal det ikke være fuldstændig stålfast. Det kan godt være til forhandling og sådan nogle ting. Men så snak med dem og spørg ind til, jamen, hvorfor vil I gerne have alkohol med til den her fest, eller hvad det nu måtte være. Men ellers så er de faktisk rigtig glade for, at de som forældre går ind og tager ansvar og sætter nogle grænser. Og nogle gange kan det være lidt nemmere, hvis man ikke selv føler, at man er klar til for eksempel at drikke alkohol, at man siger, nej, det må jeg ikke for mine forældre, eller min mor og far bliver helt vildt sure, hvis jeg gør det. Så gå ind og hjælp med at sætte de grænser der. Og til allersidst, jamen, italesæt normalbilledet. Det er også det, som Anne og jeg gør, når vi er ude i klasserne. Vi prøver at spørge lidt ind til, hvad tror de om deres jævnaldrende, og bagefter så viser vi dem så, hvad fakta er. Og der kan I jo også se, bare her i forældregruppen, i forhold til, jamen, hvor godt kender man egentlig hinanden, og hvad går man og tror om hinanden. Så i talsæt normalbilledet, lad være med at tro på alle de der avisoverskrifter med, at rigtig mange unge mennesker ryger hash eller tager stoffer osv. osv. De vil rigtig gerne sælge nogle aviser, så derfor så er det altid oftest i hvert fald et negativt fokus, avisoverskrifterne har. Som sagt, så sender jeg de her brochurer ud i forlængelse af oplægget her, som jeg håber, Anne og resten af lærergruppen vil være søde og videreformidle. Vi har også lavet noget materiale, der hedder Styrk Fællesskabet, som lærergruppen kan arbejde videre med i forhold til at fortsætte denne her proces. Det er måske lidt naivt at forestille sig, man gør den helt store forskel ved sådan 4 timers oplæg ude i klasserne. Men vi har i hvert fald sået nogle frø, og så er det op til jer i forældregruppen og som forældre, men også lærergruppen at prøve at arbejde lidt videre med nogle af de her budskaber i forhold til normalbilledet og så videre. Så har jeg en video her til sidst. Jeg ved ikke, om vi kan få den til at virke. Det håber jeg, vi kan. Det er sådan en meget fin lille afslutning. Det kan godt være, jeg har vist været ude på Trøjrådsskolen for nogle år siden, og hvis jeg har vist jer den før, så beklager jeg det rigtig meget. Men nu får I hvert fald lige lov til at se den her. Det er 2 hold, der spiller basket. Det hvide hold, det er dem, vi skal holde øje med. Vi skal tælle, hvor mange afleveringer det hvide hold laver. Så stopper videoen på et tidspunkt, og så skal jeg nok lige fortælle, hvad det rigtige svar er. I får den her. Ja, og nu ved jeg ikke, om man sidder derhjemme som ægtepar eller samleverske og så videre og diskuterer, om det var 11, 12, 13 eller 14 afleveringer. Men det rigtige svar, det var 13 afleveringer. Og det, der er hele formålet med videoen her, det er, at der sker noget lidt mærkeligt eller anderledes undervejs i videoen. Der kommer nemlig en bjørn, en dansende moonwalking bjørn ind i billedet på et tidspunkt. Så det rigtige svar, det var altså 13 afleveringer, men det var egentlig bjørnen, man skulle lægge mærke til. Og I får lige lov at se den en gang mere. Ja, og det er egentlig en engelsk cyklistkampagne det her, men grunden til, at jeg synes, det er meget god lige at runde af med, det er, at hvis det er, at vi kun læser de her ekstrabladets overskrifter og tror på, at ungdommen er helt at lave, og det går rigtig, rigtig galt alt sammen, jamen så er det det, vi nogle gange kommer til at fokusere på. Og så overser vi, at langt de fleste unge mennesker, de har det rigtig godt. De trives, de går til sport og fritidsaktiviteter, de er gode ved hinanden, de ryger ikke, de drikker ikke, osv. osv. Og det er det, vi skal huske at minde hinanden om, og det er det, vi skal italesætte. Det var ligesom formålet med det. Godt.
Det var sådan set selve oplægget, og nu kunne det være rigtig fint, lige om et øjeblik, så slukker jeg fra skærmdelingen her, og så kunne det være rigtig fint, hvis I havde lyst til at tænde jeres kamera, og så lige komme med nogle tilbagemeldinger i forhold til, hvad I synes om oplægget, hvis I har nogle spørgsmål eller kommentarer, eller hvis jeres unge mennesker har været hjemme og fortælle et eller andet, eller noget andet. Så byd meget gerne ind. Sådan der. Ja. Ja, slå meget gerne jeres kamera til, hvis I har mulighed for det, og så kom gerne med nogle tilbagemeldinger. Og jeg kan se, at Katrine har rækt hånden op. Katrine Asp Poulsen, at det fortsat aktuelt. Det er jeg, så jeg tænker, man må hellere række hånden op, inden man siger noget. Det er så jeg synes, det er et rigtig godt oplæg. Tusind tak for det. Jeg arbejder selv inde hos Kræftens Bekæmpelse og kender jo mange af de her tal, og det er rigtig, rigtig godt at høre dem gengivet også på den her måde, og det er super vigtigt og en god måde at gribe det an på. Det, jeg studsede over, da jeg hørte jeres oplæg, det var, at I talte om festrygning. Hvor man kan sige, det er i hvert fald et begreb, vi prøver at lade være med at bruge alt for meget, fordi det er super festligt, det der festrygning, og det vil man da gerne. Kalde det lejlighedsvis rygning eller noget andet. En festrygning, det er bare en kommentar ind i det her. Men ellers et smadret godt oplæg, og jeg er helt sikker på, at det er den helt rigtige måde at gribe det an på, det I foreslår her. Så super godt. Tak, Katrine. Det er altid godt med noget feedback, og du har fuldstændig ret. Det er jo en god pointe. Det har jeg ikke lige tænkt over før, så det retter vi til. Rigtig fedt, du siger det. Tak. Ja, så kan jeg se, Annalise Tylbøl har også rakt hånden op. Værsgo. Ja. Jeg har en ældre datter, som var igennem det her social pejling for 6 år siden, og der var budskabet måske lidt mere skarpt. Der kan jeg huske, vi fik at vide, at vi skulle opfordre vores børn til ikke at drikke, før de blev 16, fordi at, så er der mindre risiko for, at de kommer ud i noget snavs bagefter. Og der var ikke særlig mange med til mødet jo dengang af klassen, og det vil sige, der kom ikke så meget diskussion i klassen omkring, hvordan skulle reglerne så være. Og så kontaktforældrene meldte sig ud, jamen nu er det det, vi har besluttet. Der må ikke holdes fester med alkohol, og man skal fortælle, hvis der er en forælder i klassen, der ser et barn fra klassen drikke, skal man fortælle det til forældrene og sådan noget. Altså det var sådan ret firkantede regler, der blev sat op. Og resultatet, hvad jeg har fået at vide fra min datter, det er, at dem, der drak, de blev inviteret til fester. Og dem, der ikke drak, som gjorde det, som forældrene sagde, eller hvor forældrene sagde det, de havde fået at vide, de skulle sige, de blev ikke inviteret til fester. Og det vil sige, der blev en total opdeling af den der klasse meget skarpere, end når jeg tænker tilbage på, da jeg var barn. Altså, selvfølgelig, der er, man danner jo grupper sådan er det, og det bliver der endnu mere af efterhånden, som de bliver ældre. Men her var det totalt skarp udelukkelse. Og jeg ved ikke rigtig, hvor den kom, fordi jeg gætter på, at der er nogle forældre, der har siddet og sagt, hold da kæft, hvor er det kikset, det gider vi overhovedet ikke. Kære børn, de er så latterlige i klassen, I må gerne. Og så har de børn tænkt det samme, og altså, det er rent gætværk det her jo, ikke? Men i hvert fald synes jeg, at det havde en negativ effekt. Min datter er så ikke ked af det. Hun var jo en af dem, der ikke blev inviteret til festerne. Og da hun startede i gymnasiet, så var det jo noget helt andet, og der blev hun inviteret med til festerne. Hun har det rigtig godt og har haft det rigtig godt i gymnasiet, så det er jo ikke sådan, hun tænker tilbage på, at det havde ødelagt hele hendes liv. Men lige i 9. klasse, havde hun det. Ja, du faldt en lille smule ud til sidst, Anna. Ja, jeg tror, jeg er tør for strøm. Nå, for den der. Okay. Det kan ske jo. Må jeg svare på det, du nævner, eller kan du høre mig, eller hvordan? Nå, det var strømmen, der røg åbenbart. Jeg venter lige til Anna kommer tilbage med at svare, men jeg synes, det er jo fint indspark. Er der nogle andre, der har noget i mellemtiden? Nogle kommentarer, eller nogle spørgsmål, eller noget?
Så blev der helt stille. Jeg kan se nogle ansigter, der bevæger sig. Det er rigtig fint. HC har rakt hånden op, kan jeg se. Det er Hans Chris. Hans. Værsgo, Hans. Ordet er dit. Jamen, det var egentlig bare et spørgsmål. Det var det omkring hash. Når det nu ikke er lovligt at sælge det, jeg synes jo, man ser en enorm mængde af det. Altså, jeg undrer bare, hvorfor det er så udbredt, når man egentlig ved, at det, når du nu siger, at det er ulovligt at kun sælges i kiosker. Altså, hvordan har I sådan en idé om, hvordan sådan noget det kommer ind, og hvorfor det er? Altså, du nævnte det med, at man ikke må ryge. Det var i hvert fald en ting, at nu stopper med rygning, så vil de have det ind på en anden måde, ikke? Ja, nu siger du hash, du mener snus, eller hvordan? Undskyld, er det snus? Ja, det er så fint. Ja, jeg skulle bare lige være med. Jamen, jeg tror simpelthen, det er en tendens, lidt ligesom det der med bukser ned omkring buksebanen og så videre. Altså, det er især i gymnasierne, vi ser, at det er meget udpræget. Jeg har ladet mig fortælle, at der er en del fodbolddrenge blandt andet, som starter med snus i en forholdsvis ung alder, fordi de mener, de får et kick ud af det, inden de skal ind og præstere til en fodboldkamp. De får sådan en nikotin-kick. Nogle har det med koffein og kaffe og sådan nogle ting. De mener så, de får det på baggrund af det. Og jeg ved ikke, hvorfor det lige pludselig er blevet så populært og så udbredt. Det kan jeg ikke give en entydig forklaring på. Men jeg tror, at det blandt andet har noget at gøre med det her med, at rygning har vi kæmpet så hårdt for ligesom at få afskaffet i en årrække. Og så kan det være, at det måske er det, der ligesom går ind og tager over. Vi så det også med lattergaspatroner for nogle år siden. De lå og flød rigtig meget ud i det offentlige rum. Det ser vi heller ikke så meget af længere. Blandt andet på grund af noget lovgivning på området og sådan nogle ting. Så det er svært at gå ind og give et entydigt svar på. Det kan være, at Katrine... Hvad med farlighed? Farlighed er det, altså nu var der en for kræftens bekæmpelse. Hvad med farlighed? Altså jeg tror, det er mindre farligt, eller er det nu hvor der lige en, der måske ved noget om det, tænker jeg. Altså jeg ved ikke, om de unge tror, at det er mindre farligt. Det vil jeg tro, at de tror. Altså man kan sige, at rygning er jo i særklasse det farligste af det hele. Ikke? Man kan sige, at de andre produkter, også de der vape-produkter og hvad de hedder, er jo så nye, så man kender ikke langtidseffekterne af dem endnu. Men sådan traditionel cigaret-tobaksrygning er bare i særklasse det farligste. Ikke? Men derfra så til at komme og sige, I kan jo bare køre løs med det andet. Det er svært at gøre, fordi man aner jo ikke effekterne af det på sigt. Og snus, uden jeg kan undersøge sådan fuldstændig i detaljer, så mener jeg altså også, at det bliver sig kædet sammen med i hvert fald nogle kræfttyper i mund og svælg og hals, uden jeg kan undersøge sådan præcist. Men jeg tror ikke, man skal regne med, det er en gratis omgang. Men så et sidste spørgsmål, det var tilbage til dig, Brian. Er der også sammenhæng? Nu viste du det her, jeg synes, det var en rigtig god slide i starten, at vise sammenhæng mellem rygning, alkohol, kriminalitet og vold osv. også. Altså, har man noget statistik på også med snus? Altså, om det også trækker det trækker samme retning som for eksempel rygning gør? Det er et indtryk, at for eksempel alkohol og snus også er tæt forbundet, fordi det typisk er noget, man vil bruge til fester og så videre. Men jeg har ikke nogen eller data på det. Den er tilbage fra 2018, og snus er et forholdsvis nyt fænomen, kan man sige. Så, men ud fra mavefornemmelsen og det vi ellers ser, så vil det være præcis samme tendens. Ja, tak. Ja, selv tak. Vi har et enkelt spørgsmål, Brian, fra Jette, Ibens mor. Har promillebrillerne ikke samme effekt som ruskufferten, du viste i starten? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Det er jo altid en balancegang, og selvfølgelig skal man passe på. Der er jo flere af eleverne, der kommer bagefter og spørger, hvor man kan købe de her briller. De synes jo, de er sjove at have på. Og halvdelen af brillerne og resten af eleverne selv, der står og fjoller lidt og føler sig meget svimle og så videre. Det er jo altid en overvejelse, man skal gøre, så jeg forestiller mig, at det er et nødvendigt onde, eller hvad man skal sige. Altså at det er jo også vigtigt for os, at vi har noget, der er lidt sjovt for eleverne, når vi kommer ud, og hvis vi kan nøjes med, at det er nogle briller, som de får på, jamen så tænker jeg, at vi godt kan forsvare det. Men det er selvfølgelig en overvejelse, vi skal gøre os. Det har I fuldstændig ret i.
Så vi er meget lydhør, så hvis det er, at det har den modsatte effekt, så skal vi selvfølgelig ikke have dem med, men jeg synes egentlig, at de er meget gode til ligesom at illustrere det her med, jamen man skal passe på hinanden, og hvad sker der, når det er, man er fuld, og jamen det kan være svært at afstandsbedømme og holde balancen og sådan nogle ting. Ja. Er der ellers nogen, der har lyst til at komme med spørgsmål til Brian, nu I har ham? Jeg kunne måske lige fortsætte det her med min erfaring der fra min datter. Hvad er anbefalingen nu? Det ved jeg ikke, om du sagde. Det missede jeg jo. Nej, jeg ventede lige på, at jeg ville have svaret dig, og så kom vi lidt væk fra det igen, fordi jeg tænkte, at du selvfølgelig fortjente at få et svar, når du fik strøm på telefonen eller computeren igen. Jamen, hvis jeg lige skal prøve at opsummere, så har du jo fuldstændig ret. Altså, jeg gør det lidt anderledes, end min forgænger Claus gjorde for nogle år siden, og jeg vil sige det på den måde, at jeg har jo ikke facit i forhold til, det er jo jer, der er forældre, det er jer, der er eksperter på jeres børn. Det er jo jer, der skal gå ind og vurdere, og ikke to børn er ens. Nogle er langt længere fremme, nogle har ældre søskende osv., og andre er der slet ikke endnu. Det jeg bare kan anbefale, det er, at man prøver at tale sammen i forældregruppen. Og det vi kunne se på den her afstemning, der var i forhold til de her 637, der tilkendegav nogle ting undervejs, jamen der var der jo alle sammen, der svarede, at deres barn ikke må drikke en hel genstand på nuværende tidspunkt. Og jeg fornemmer også en ændring i forhold til forældrenes holdning på det her punkt i forhold til debutalder og alkoholindtag. Hvor da jeg startede i Rudersdal for 3,5 år siden, jamen der havde jeg nogle heftige debatter med nogle forældre, der mente, at deres børn de skulle lære at drikke hjemmefra. Og det har jeg ikke på samme måde længere. Nu oplever jeg nogle forældre, der går ind og tager ansvar og er meget mere i tråd med det her med, at man skal prøve at udskyde alkoholdebutalderen så lang tid som overhovedet muligt. Og så er der selvfølgelig også de forældre, der bliver bekymrede i forhold til, jamen, hvad så når de rammer ungdomsuddannelse om nogle år, og de ikke har prøvet at drikke alkohol endnu. Hvad gør vi så i forhold til det? Men ja, jeg ved ikke om det er et svar, Anna, men det er i hvert fald lidt derhen. Jeg kan se, der er en masse, der er tilkendegivet. Jeg synes, er det okay, at vi lige byder dem ind i samtalen også? Ja. Skal vi starte med dig, Katrine? Jeg ved ikke, hvem... Det var virkelig bare et opfølgende spørgsmål. Er det noget, skolen lægger op til, altså samler os som forældregruppe om, at vi tager den her snak, eller er det op til os selv? Det havde fanget jeg simpelthen ikke lige. Nej, det kan jeg godt forstå. Jeg har gjort det, nu er det jo helt nyt det her med, at vi prøver at køre det online, og en af de andre skoler ønskede at have i forlængelse af det her møde 45 minutter, hvor de gik ind klassevis i nogle separate teamsrum og drøftede nogle af de her ting. Der drillede teknikken desværre, så det fik vi ikke gjort, men det kunne man jo sagtens. Det er ikke noget, skolen som sådan er inde over. Nogle skoler gør det, men det er jo jer forældre, der ligesom skal blive enige om det, så det er også derfor, at kontaktforældrene meget gerne må tage initiativ til det. Så ja, hvis det var svar på det. Og så kan jeg se, Rikke også har tilkendegivet. Værsgo, Rikke. Det var faktisk fuldstændig samme som Katrine, og så lige en lille ekstra kommentar måske. Vi talte om i 7. Y, at det måske var en god idé, at lærerne også gik ind til at indkalde et møde senere på året. Fordi det er nok rigtig godt, at vi sidder sammen, og det ikke er noget, nogle forældre skal arrangere. Så hvis skolen tager initiativ til at bare sætte rammerne for et møde, så tror jeg, det vil være rigtig godt givet i hvert fald. Stå bare. Ja. Og har vi Anne Anbo med her også, eller nogen fra lærerteamet, der har lyst til at kommentere på det? Ja. Værsgo, Anne. Jamen, nu har jeg sat billedet på os. Jamen, vi er med, eller jeg er med, eller vi er med for, og vi har hørt det, og vi vil kigge på det i løbet af foråret, så kan vi jo se, om vi også har mulighed for at mødes fysisk, eller om vi skal lave et møde på Teams. Det vil verden jo, det vil vi jo se. Men det er noget, vi vil tage med i vores team, og så kigge på i det nye år. Det er så fint. Dejligt. Ja, Katrine? Bare sige, at jeg har rigtig god erfaring med vores ældre datter, som nu er 16, som gik på en privatskole i Hørsholm de sidste par år. Der havde vi sådan nogle klassemøder, og også lavet simpelthen forældreaftaler. Det var faktisk, det vidste jeg ikke på det tidspunkt, men det var faktisk Kræftens Bekæmpelse, der havde sådan nogle forældreaftaler, der var fortrykte. Det fungerede super fint, fordi så er der ligesom nogen, der har
taget de der overvejelser om, hvad er det, som man skal diskutere, hvad er det, man i givet fald kan aftale. Så det vil jeg da klart anbefale, at man kan bruge sådan nogle. Det fungerede i hvert fald rigtig godt i hendes klasse. Ja, super fint. Men jeg ved i hvert fald, at der er en del klasser og forældre og skoler, der arbejder videre med det, og det er jo også noget af det, jeg sender ud til jer. Der er nogle foretrykte eksempler på de her forældreaftaler eller hensigtserklæringer, man kalder det mange forskellige ting. Og nogle gange, når jeg er ude til de fysiske møder, så er der mange, der siger, ja, men vi har erfaringer for, at det alligevel ikke bliver overholdt osv. osv. Og det kan godt være, at der er en enkelt eller to forældre, der måske ikke er enige eller ikke kan overholde den. Det vigtige er bare, at flertallet ligesom når frem til en eller anden form for enighed og ligesom tilkendegiver, at det er ligesom det her, der er udgangspunktet. Lad os prøve at se, om vi kan holde den så lang tid som muligt. Ja. Vi har en enkelt kommentar fra Jette igen, som skriver herinde. Prøv at google snus og vis billeder. Ret uhyggeligt, skriver hun. Ja. Det er ret uhyggeligt. Der er jo det her med tandkødet, der forsvinder og sådan nogle ting der. Det vokser altså ikke lige ud igen. Så ja. Og det er også lige en kommentar i forhold til det her tidligere, i forhold til snusen. Altså generelt oplever vi, når vi kommer ud til de unge mennesker, at de lever meget i nuet, og de er usårlige. Og det her med de billeder, der er på cigaretpakker og så videre, det appellerer jo ikke til dem, fordi de er jo ikke afhængige, de kan stoppe i morgen, hvis de har lyst til det. Det er ligesom deres udgangspunkt. Så det er ikke altid de der skræmmekampagner, de virker i forhold til de unge mennesker. Det er nogle andre ting, der skal til. Ja. Og nu kan jeg se, at tiden er så fremskredet, så vi faktisk er nået derhen, hvor jeg havde lovet jer, at I skulle over til aftensmaden, så jeg tænker, at det vil jeg selvfølgelig give jer mulighed for. Men I er meget velkommen til at kontakte mig. Mine kontaktoplysninger står i afslutningsvis på de her slides, som jeg sender ud til jer. Jeg sender det ud i PDF-format, og I er meget velkomne til at give nogle tilbagemeldinger. Det er jo helt nyt for os, det her at køre det online, så kom endelig med ros, ris og så videre. Og jeg har noteret den her med festrygning, Katrine. Det var rigtig fint, tak for det. Så hvis der ikke er andre kommentarer her til sidst, så vil jeg bare sige tusind tak for nu, og rigtig god aften til jer alle sammen. Og tak fordi vi måtte låne jeres børn. Det er nogle skønne nogle af slagsen. Det er ikke alle, vi siger det til, skulle jeg så lige huske at sige. Der er en lille kommentar. Tak for et godt indlæg. Tak for et godt og interessant oplæg. Det kommer stille og roligt. Det er så fint. Ja, men det er så fint. Rigtig tak god. for det alle sammen, og rigtig god aften til jer alle sammen. Også tak til dig, Anne, og tak til Anne Anbo også, og resten af lærerteamet. Ja. Hej med jer. Tak. På lige måde. Hej.